Det bliver en sejr i tre sæt. Noget nervepirrende. Hvordan føles det at vinde derinde? Det føles fantastisk. Det var en tæt nervepirrende kamp. Så at vi står med sejren nu her, også efter det tætte nederlag, vi fik i sidste uge, det er fedt at hive sådan en sejr hjem mod et verdensklassepar, som de her kinesere de er. Og så er det ikke så specielt at stå her og gøre det i Odense. Så det er fedt. Jeg har tidligere slået svære modstandere noget i sin semifinale senest. Hvor rangerer den her sejr for jer? Det ved jeg ikke. Det tror jeg lige skal tænke lidt over, men altså helt oppe i toppen. Det er klart, det er jo tidligt i turneringen, men det er med længder det bedste par, vi har slået. Altså det er et par, der er, hvis ikke er verdens bedste, så er de i hvert fald med i samtalen om det. Så det er bare mega fedt. Vi fik hul på bylden i sidste uge med vores første sejr over et top 10 par i Ung og Teo. Nu slår vi et top 5 par her. Så forhåbentlig så kommer der flere sejre, så kan det være, at den rangerer endnu højere, men det er højt op. Og lige til sidst her, hvordan var det at spille derinde i Odense? Det var fedt. Som jeg lige har sagt i et andet interview, så er jeg født og opvokset rent badmintonmæssigt i Odense. Så at have familie, kærester og venner siddende på lægteren, det er noget, der betyder meget. Og det er fedt at kunne høre dem råbe ind til os på banen, så det betyder mega meget, at vi glæder os til at stå der igen på torsdag. Tak skal jeg.